Steffen Brandt og Tina Dikov. Tak skal jeg. Nu kan vi godt se, at der sidder og står henholdsvis mange derude og spørger sig selv, hvorfor. Jeg synes, det er et godt spørgsmål. Jeg vil sådan set næsten ønske, det var mig selv, der havde stillet det. Hvorfor overhovedet begynde at røre ved Leonard C. sange? De fungerede jo sådan set ganske udmærket in the first place. Jeg synes, det er fint af jer sådan at stille spørgsmålstegn ved hele konceptet som sådan. Selv så relativt sent i forløbet, som vi er nu. Godt lige bevare jeres kritiske sans. Men vi har valgt at lade spørgsmålet gå videre til en af tidens store danske digtere, nemlig Per Højholt. Han siger et sted, efter tænksom stieren op i høj ask, om så alle disse vingede frø stemlede sammen om et eneste himmelråbende spørgsmål, blev svaret, hvorfor skal vi om sider dø, blev svaret, gavntræ, ny økseskafter. Og det er den gode nyhed, mine damer og herrer, det er den gode nyhed i aften. Det er, at også sangene indgår i naturens kredsløb, i det store, totale økosystem. Her kommer Tina Dikovs og min 2004 udgave af Leonard C.'s Halleluja. Historien fortæller, at David engang behagede Gud med en sjælden sang. Men musik har aldrig rigtig virkelig interesseret dig vel. Den går sådan her. En kvart, en kvint, en mål nedgang, som minder blindt. Den slagne konge synger halleluja. Halleluja. Stærk, men han ville sit bevis, og hun dansede ud på den tynde is. Månen og hendes skønhed slog ham omkuld. Hun vandt ham til det køkkenbord. Hun brød hans magt, og hun skar hans hår. Og fra hans læber drog hun et halleluja. Ved
om kærlighed er, hvordan man piner livet ud af sig selv. Det her er ikke et klageråb, en udbrændt pilgrims sidste håb. Det er et koldt og det er et ensomt. Jeg kom ikke for at svigte. Og selvom alt gik galt, alt hvad jeg gjorde og sagde, vil jeg stå foran Gud på den sidste dag. Med det vandet vinden. Halleluja. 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 Tina Dickov og bandet. Tak skal jeg. Tak for det. Hold øjne. Ganske kort pause.